Jeg er ikke tryg på det her. Calm down, man. Okay? Jeg er ikke tryg på den der superdance. Calm down about that vigilante guy, okay? If he shows up here, we'll tell him to mind his own business. You understand? All right. Good. Listen, got to relax. All right? This is the safest job in the world. You have any idea how much money we will get from her? Her father is a goddamn businessman, my friend. You have no idea how much money we will get from the... What the hell is that? Det samme som sidst. Så. Men jeg kan ikke huske noget. Ja. Der sker ikke noget. Nå. Må jeg prøve at tjekke det der engang? Selvfølgelig. Ja. Det ser jo helt fint ud. Det er næsten helt hævet. Okay. Hvis du har lyst, så kan vi jo aktivere den i dag. Jeg skal jo vente om, at der måske kan være nogle bivirkninger. Og du ved jo, at vi har ikke prøvet det her på mennesker før, så derfor er der ingen garanti for, at det virker optimalt. Jeg er afklaret med det. Ja? Jeg synes, vi skal prøve. Folkens! Folkens! Jeg skal lige bede jer opmærksomhed, for I skal ikke snydes på de her mega lækre merchandise, man får for at se af. I to, I lige nogen, der kan lide hinanden. Skal du have en snummer? Værsgo. Skal du have en snummer? Værsgo. Vær så god. Hun kan også lige få nogle stykker her. Dig derovre. Du ligner en, der kommer til en kaffe. Fordi så har jeg også en kurs til dig. Det kan du også bruge på de forskellige kaffebarer, du kan bruge det derhjemme, eller du kan bruge det, hvis du skal ned til CA og drikke dig kaffe. Jeg ved ikke mere, men jeg elsker CA. Hva? Hvad far? Hvad så? Har du det godt? Går det godt med manuskriptskrivningen? Det går meget godt. Jeg er lidt smadret, men ellers så har jeg det fint. Ja, det er klart, du er udmattet. Alt det der skriveri, det kræver mange kræfter. Men lad os nu komme til sagen. Lad mig høre, hvad har du skrevet? Har du skrevet et drama, eller arbejder du med en krimi? Fortæl mig om hver eneste detalje. Ja, angående det, du ved godt, jeg har altid interesseret mig meget for musik og sådan. Ah, så meget træk, min dreng. En musicalfilm, det kan jeg lide. Ikke helt, men det er fordi, for et par måneder siden, der sendte jeg altså en ansøgning til musikkonservatoriet, og i... Lad nu være med at bruge mere tid på det der pjat, Christian. Det har vi jo snakket om. Skrivegenet, min dreng, det flyder i vores blod. Lad nu ikke dit talent gå til spil. Ja, far, det ved jeg godt, du siger, men... Altså, prøv at... Det er sådan, at jeg faktisk har fået en plads på konservatoriet. Og den overvejer jeg altså virkelig at tage. Altså... Jeg føler bare rigtigt, det her manuskriptskrivning, det er noget for mig overhovedet, så... Okay, men ved du hvad, Christian, jeg har sgu ikke tid til at snakke lige nu. Jeg ringer tilbage på et andet tidspunkt.